Sidste finale i formiddag på 500 meter distancen er fire kanon også interessant løb. Disse lange både er i sig selv imponerende. Fire mand, der skal ro padle i takt, er helt fantastisk. Og favorit skulle være russerne på bane 5, som er vinder af indledende heat og gået direkte i finalen. De er verdensmester fra Paris. Også Tjekkiet på bane 6 er gået direkte i finalen, og de vandt i store regatta i Duisburg, som tæller stærkt i kajakkredse. Og på bane 4 har vi Ungarn, som også gik direkte til finalen. Det samme gjorde tyskerne på bane 3. De blev nummer 3 ved verdensmesterskaberne for 2 år siden. Duisburg blev nummer 3. Og på bane 1 har vi Frankrig, som er sølvvinder fra verdensmesterskaberne for 2 år siden. Det sidste internationale mesterskabsstævne, som vi har som målestok, for heller ikke fire kanonen er olympisk disciplin. Og i øjeblikket så det ud til at være ungarerne, der ligger i spidsen. Ja, vi har dem her på bane 4. Altså vinder og indledende dermed direkte i finalen. Og i det hele taget har vi jo i formiddagens løb set ualmindelig kraftpåtonet roning af ungarerne. Fysisk stærk roning. Og prøv en gang at se på takten her i denne båd. Det er helt fantastisk. De fører helt klart. Jeg tror ikke, der her kan blive nogen tvivl om, hvem der vinder. Og på anden pladsen vil jeg skyde på, at det bliver russerne. Altså verdensmesteren fra Paris for 2 år siden, men det er et nyt mandskab, så det er kun selve nationens placering, der tæller her. Og nu trues russerne oven i købet af Tjekkiet. Men det bliver i hvert fald Ungarn som verdensmester, og det bliver russerne som sølvvindere, og det bliver Tjekkiet som bronzevindere. Og igen ny ungarsk begejstring her, efter at ikke alene mållinjen, men også baneafmærkningen, de gule bøjer, er passeret. Jo, det er sådan en fire-kano-bind. Det kræver et fantastisk samarbejde. Ja, det gør det. Præcision. Det kræver en meget udtalt præcision, og de fire roer, der skal stå i båden, skal være fantastisk også at arbejde. Man skal også læg mærke til, at kanoen jo ikke har noget ror, og det vil sige, at den skal styres på padlerne. Det er typisk den bagerste ror i båden, der styrer. Ja, og så skal man altså finde 2, der er bedst på venstre hånd, og 2, der er bedst på højre hånd. Det er det, der drejer sig om. Og her ser vi så den klare ungarske sejr foran russerne, og med Tjekkiet på tredje pladsen. Ja, hårdt presset franskmændene.